Drejers pris er en pris, som vi giver til nogen, der har gjort noget godt for arkitektbranchen og advokatbranchen. Den er nu på 1 million kroner. Når vi har valgt Stenbroens Jurister, er det fordi, vi synes, de er dygtige i forhold til at bruge jura til at gøre noget godt for rigtig mange mennesker, som ikke har det særlig godt. Vi synes, at det er godt for advokatbranchen, at man kan se, at jura også kan bruges til noget, der ikke kun handler om penge, men handler om at gøre godt. Og så synes vi, at dem, som er i Stenbroens Jurister, er dygtige jurister. De brænder for det, de gør. Når vi modtager den her pris, så giver det jo os jo friheden til at være endnu mere kreative og endnu mere insisterende til stede for at gøre endnu mere for den her målgruppe. Vi skal ikke så meget andet end at sende jurister ud på gaden. Så når vi får muligheden ved at få 1 million for den her pris, så skal det jo bruges til endnu flere jurister, endnu mere retssikkerhed, endnu mere tilstedeværelse på gaden og sørge for, at vi er noget for de allermest udsatte. Vi har mange ønsker for Stenbroens Jurister, men noget af det, som er vigtigt for Stenbroens Jurister, det er at få en langsigtet og stabil finansiering. Og så er det at kunne blive ved med at rekruttere topkvalificerede jurister, som brænder for det her område. Man kan vel sige helt overordnet, så synes vi, at det vil være det mest stabile og det sikreste for vores arbejde at have en bred finansiering, hvor der både er private og offentlige midler. Og de offentlige midler er også vigtige, fordi når vi er i en dialog med nogle kommunale ansatte eller anklagemyndigheden, så er det jo bare også en vis pondus i at lige minde dem om, at vi har faktisk fået støtte på finansloven til at lave det arbejde, vi laver. Og det vil sige, at der er nogle i Folketinget, der har besluttet, at vi skal gøre den her indsats. Og det kan være med til at give os noget pondus over for de myndigheder. I Danmark har vi jo nogle puljer til at støtte retshjælp. Men fordi vi yder specialiseret retshjælp til en bestemt målgruppe, så har vi ikke adgang til den almindelige støtteordning til retshjælp. Og derfor har vi behov for at få nogle særlige puljemidler, og dem har vi hidtil ikke kunne få adgang til. Vi har kun fået nogle midlertidige bevillinger fra det offentlige. Og dem er vi glade for, men vi har brug for noget mere varigt. Og derfor har vi hidtil været fuldstændig afhængige af den store velvilje fra det juridiske miljø, og fra fonde, som har gjort, at vi har kunne etablere Stenbroens Jurister og holde dampen op i så lang tid. Drejers Fond har været med til at finansiere Stenbroens Jurister i en startfase, og gør det stadigvæk. Men jeg er rigtig, rigtig glad for, at der også er en række advokatfirmaer, som nu giver penge til Stenbroens Jurister. Det kan man gå ind og se på deres hjemmeside, Stenbroens Juristers hjemmeside. Hvem det er, der giver penge? Sallingfonden har givet penge. Så nu mangler vi bare, at de kommer på finansloven med et større beløb.